Til at åbne det her storslåede show har vi allieret os med Magtens Korridorer. Men hun har hjemmeboende her i Horsens, så tager rigtig godt imod kulturminister Mette Bock. God aften, Horsens. Hvor har jeg glædet mig til at være med her i aften, til at hylde dansk poptalent. Og Horsens, det er faktisk min hjemby. Jeg bor mindre end en kilometer her fra dette sted, og jeg vil bare sige til jer, der er virkelig meget at spille op til her i Horsens. Vi har haft Elton John. Vi har haft Dolly Parton, det henter lige en colaflaske. Vi har haft Paul McCartney. Vi har haft en lang perlerække af kæmpe store musiktalenter, verdensstjerner her i Horsens. Og det er det, som dansk poptalent skal spille op imod her i aften. Og ved I, hvorfor det er så vigtigt, at vi også synger på dansk, og at vi har popmusikken? Det er, fordi popmusikken taler til vores hjerter. Det handler om alt det, der betyder noget i vores liv. Om had og kærlighed og håb og tro og følelser og sorg. Alt det, som fylder vores liv. Og det forstår man bedst, når det bliver sunget på ens eget sprog. Derfor er popmusikken vigtig. Jeg glæder mig til at sætte mig ned nu her og lytte til alle aftenens store poptalenter. Og så er det jo sådan, at til sidst, der skal vi kåre en vinder. For det er jo, som ABBA sagde, the winner takes it all. Glæd jer til i aften. Kom i god stemning. Nyd, at vi har så meget talent i Danmark, også når det gælder popmusikken. Hjertelig velkommen.